Godmorgen, smukke, her fra Æblevej. Jeg har tænkt på en ting. Det er, at jeg møder rigtig mange hjertemennesker hver dag, som gerne vil have gang i deres business og gerne vil gøre en forskel og ændre verden. Og det vil jeg også gerne selv. Så jeg kender lige præcis, hvor de står. Og noget, som slår mig gang på gang, det er, at jeg møder mange, som ikke er villige til at give det, de selv gerne vil have. Der var lige ved at glide i en pomfritpakke. Ikke er villige til at give det, de selv gerne vil have. Det kan for eksempel være, at de gerne vil tjene mange penge, men de vil ikke vil bruge nogen penge på uddannelse eller på at betale for goder, hjælp for andre. Og i min verden, der kan du kun få det, som du selv er villig til at give. Så hvis du ikke har lyst til at betale for andres hjælp, hvordan vil folk så betale for din? Det er bare et lille spørgsmål her fra morgenstunden. Og noget, som jeg selv har strugglet med før i tiden. Jeg vil helst bare have alting gratis. Og forstod ikke rigtigt, hvorfor at min økonomi blev ved med at være i 0 eller minus. Indtil jeg fandt ud af, at jo mere jeg giver, og jo mere jeg bruger på mig selv og på min business, jo mere er folk også villige til at betale den anden vej. Så det er bare et lille fif til dig, som ikke rigtig synes, det kører med hjertebusinessen. Nu er jeg henne med min bus, og jeg skal til workshop, som jeg har bestilt for mig.